Mappen Dokumenter har som standard et ikon på skrivebordet. Du kan åbne mappen ved at dobbeltklikke på ikonet. I mappevinduet kan du se indholdet. Mappen kan indeholde en eller flere undermapper, som igen kan rumme både filer og andre mapper. Mappen kan desuden indeholde forskellige typer filer. En fil kan som her være et program, eller det kan være et dokument, som er lavet af et program, f.eks. et brev. Du kan åbne en undermappe ved at dobbeltklikke på mappens ikon. Hvis du dobbeltklikker på ikonet for et dokument, åbner du dokumentet og det program, det er lavet i.